nusche den. Prøv at se, nusche, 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 nusche. Ja. Ja, prøv at sætte dig lidt tættere på hende. Hun kan jo ikke nå. Forsigtig. Ja. Ja. Hun slikker. Ja. Se. Rolf, kom og sæt dig ned. Kom og sæt dig ned. Eller nogen. Sådan. Molly. Hvad smager den? Molly? Ja. Ja, ham her vil jeg i hvert fald gerne. Det ved jeg ikke. Morgen, de kan godt tørre ned, ikke? Også. Det er mandler. Det er mandler. Ja. Ej, men jeg skal da ikke have givet dem noget, så. Jeg prøver at spise. Hersel ud og peanut, det må de ikke få. Men mandler, det er fint. Hun skal ikke have. Nej, hun må ikke få den. Jeg får babymad. Hun er babymad. Molly, stop. Prøv at se. Ja, så kom her. Ja, du ikke gider. Jeg kan ikke lide. Nej, du gider. Du kan ikke lide det. Åh, men han holder over den der mand. Ja. Nå, du vil gerne. Men hvad hedder det? Altså, jeg ved ikke. Altså, de er meget våde, jeres børn. Ja, ja. De skal bare ud i bilen og sidde hjem. Jamen, jeg tænker, at de kan sidde der og blive kolde. Faktisk. Ja, det er helt rigtigt. Ja, det er jo ikke så varmt. Ja, lige nu er det ikke så varmt her i skyggen, synes jeg. Kan du have en mere, Molly? Kom, hvis du skal spise den. Du må ikke give en pille. Ja. Jeg har røget, at man godt spise en, skal du sige. Ja. Det er skov. Var det godt. Ja. Så. Har du spist den, Molly? Åh, var det god. Er den god? Mhm. Er det en blod? Nå, så sidder Molly lige der. Du tror, det er den der bold. Prøv at se her. Giv hende den her, hvis du ikke gider. Nej, prøv at se her. Så giver du hende den her i stedet for. Åh, det er dejligt. Åh, så bliver det. Ja. Det er så ikke altid, at hun synes, det er lige så dejligt som hænderne. Kan jeg se, den er jo for stor, ikke? Den lille finger, den er meget bedre. Ja. Men det skal hun ikke have lov til, vel, Marie? Nej, bare æg hende lidt her på kroppen. Kom, se. Og vender vi hende op. Og må hun skulle lige beskæftige sig lidt med min hånd, hvis den var. Nå, nu har jeg gået helt selvsving over de nødder der. Mm-hmm. Rolf, så kan du se hunden. Nej, han vil hellere have noget. Han er sulten. I skal hjem og have noget at spise. Ja, det skal vi nemlig. Kan det spises? Ej, det er altså ikke. Ej, de er perfekt så sultne. Det er altså ikke aftensmad, de har nødder, vil jeg lige sige. Nej. Det er ja, er den sød, lille hund? Ja, det er dejligt. Hej, lille Molly. Hej, lille hund. Ja. Ja. Sødt brødt. Siger faster. Jamen, så skal du bede hende om at lade være. Her skubber du bare stille og roligt, og så siger du, kom ikke på rigtig lille vores. Så har du bide benet der. Nej. Ej, hvad laver han nu? Han vil have sluk for springvandet. Han skal ikke pille eller så det. Oh, I'm good.